Oh, excellent. Det var, jeg taler ikke så tydeligt med jer. Skal vi prøve igen? Godmorgen. Velkommen. Det lykkedes at komme op. Klokken er 20:09. Jeg har trykket på slummerknappen et par gange. Det er, fordi jeg taler ikke så tydeligt med jer. Gør jeg ikke, men jeg håber også, at jeg ikke forstår, hvad jeg siger, men på et tidspunkt, så tror jeg ikke, man kan forstå mere, hvad jeg siger. Så... Yes. Jeg er vågen nu. Det er fredag nu. Det er 23. Og jeg har bare uploadet den video, så vil jeg genstarte min... Min gamle laptop, så vil jeg spille videre det der sidste Skyline. Ikke 12 timer, det var for lang tid. Yes, go. Min 12 timers video er online nu, og så står jeg står op klokken 1 nat. Og så spillede jeg i halvanden times tid mere. På en anden hyggeby, der hedder Las Cruz, som også er online her. Det er online nu. Så vil jeg hellere spille måske 4-5 timer på den der store by her. Jeg har gang i 4 byer lige nu, men jeg har også min gamle Gigsby, som jeg har lavet for over et år siden. Det kunne jeg også godt tænke mig lige at åbne op. Det gør jeg ikke lige nu. Yes. Det er den her store by, og det er den der, jeg har spillet i nat her, min lille by. Det er min hyggeby, nogle mindre byer. Det er en fjolleby, Eden Valley, den der laver en psykotisk 100 km lang vej ind til bycentrum. Jeg har lavet sådan en kæmpe vej rundt omkring langt bykortet for at tvinge for. Det er derfor, det virker ikke rigtigt der. Der byggede jeg mit industri ind der, fordi jeg byggede mit vej så fjollet. At de skal køre 100 km opvej for at komme ind til byen. Selvom byen ligger lige ved motorvejen, så er der altså en mega kæmpe lang vej langs kortet. Prøv at se, hvad flot der er her. Det er fredag og forår og næsten 20 grader, så der er altså rigtig mange mennesker. De vil gerne ud nu og nyde vejret, det forstår jeg godt. Men så længe man holder afstand, så er der ikke noget problem med det. Jeg har set billeder fra Danmarks Radio, hvor der er folk, der sidder flere hundrede mennesker inde ved Islands Brygge og sådan nogle ting. Men det er også fordi, der er ikke så meget plads. Der bor rigtig mange mennesker i vores store byer. Der er altså ikke plads i vores parker. Unge mennesker, de vil altså gerne mødes. Jeg har ikke tænkt sig, unge mennesker har ikke tænkt sig at sidde som mig isoleret. I en lille lejlighed, uden at være sammen med. Sådan er det at være ung, også teenager, så man vil gerne være sammen med nogle andre mennesker omkring en. Det er mere sådan nogle gamle nogen som mig, som har haft et langt liv. Som er lidt, vi kan godt sidde og kukkelure her alene her. Så det gider hele unge teenager normalt ikke, ja. Yes, forkølet er jeg også, men det er mit høfeber. Kan jeg lige puste næse? Så jeg kan lige have med på mit video. Men det er jo del af mit morgenrutine og tømme hornet. Men jeg har ikke noget. Jo, jeg skal have spist over de der gulerødder. Jeg skal lave sådan der... 3-4 gulerødder og 2 løg, og så skal jeg lave sådan noget karrieris med tomater, som jeg bare stejle på i noget restbolie her, det har jeg så. Det skal jeg lige have gjort de næste mange dage, så få spist de her gulerødder, så det ikke ligger og rønner. Næste uges tid skal jeg så bare få spist ud af det her. Det bliver så kødfri med, og så kunne jeg jo tage en gang suppe. Yes, de næste 2-3 dage tror jeg, jeg vil lave det. Bare svitset grøntsager, og så kunne jeg jo tage en suppe med kødboller, og så bare jeg skal bruge det der nu.
Så jeg har heller ikke mere kartofler. Ikke mere friske kartofler. Yes, klokken er 9:30. Jeg kan uploade det her, så vil jeg spille videre. Kan I have en god fredag, en god weekend. Super flot vejr, yes. Godt.